Fashion designer, holiday dresses. Fashion story. Under FIFA. Fight back, Lasse. Fight back. Fish with attitude. Gangster Vegas. Det er slettet. Når der står installere, så er det slettet. Når der står fjerne, så fjernes det lige om lidt. Når der står fjerne, så kan vi slet fjerne det. Gangster Vegas. Vores Andersen eventyr. Det er ikke nyt. Headache. Det er muligt. Hvad så er der? Hungry Shark. Ice Age. Det er nyt. Eller er nyt. Jetpack. Er det ikke? Jurassic Park. Nå. Den har du trykket ja til. Nå ja, okay. Kawaii. Nej, ikke Kawaii Ninja. Kids can match. Ja. Ja, hvad? Kung Fu Panda. Det er lagt med. Den der Little Doctor. Den må ikke slettes. Little Pony. Det er ikke mit. Det er noget, du downloader på grund af, at jeg downloadede det på min telefon. Okay. Natten. Eller den. Den der. Så må du ikke. Den der. Det er ikke mit. Den der. Det er noget, du downloadede til mig, mor. Den der. Og mine billeder. Ja, ja. Den der. Nej, det er Minecraft. Den der. Nej. Den der. Den der. Nej, det er mit. Den der. Det er det. Der spiller du da meget. Den der. Den der. Det er ikke mit. Mor, det er et spil, du downloadede. Nå. Den der. Nu må vi starte med anden Det er ikke dig. mit, det er lært. Mustang. Nej, det er også Mustang. Den der. Det er du downloadet. Hvad skal væk så? Downloadet. Det er lært. Okay. Okay, nu til, vi skal på ferie. One Direction. Yes. Pages er det under. Paint er det. Paint er noget, der er Pandora-box. Så er der Parking Madness. det må du ikke. Det er ikke bare. Skal den væk? Den der. Ja. Den der. Nej, det er mit. Den der. Det er også mit. Den der. Det er ikke mit. Den der. Nej, jeg spiller det. Den der. Den der. Den der. Det er ikke mit. Den der. Det er ikke mit. Den der. Nej, jo. Det er ikke mit.
Den der.